fandme en god fest. Ja, og sindssygt. Vil du have nogle damer? Ja, fedt. Hvem er der, hva'? Ja, masser. Cecilie var fandme fræk. Nå, for helvede. Hvad gør du med de her flasker? Ja, jeg gider ikke smide den. Jeg kan ikke se noget skraldespand, hva'? Nå, men vi skal jo smide det skraldespand for miljøet. Ja, det behøver jeg fandme ikke. Ej, fuck det. Hvor skal jeg smide min hen? Bare et eller andet sted i jorden der. Ja, lige meget. Fuck det. Nå, skal vi se godt? Ja, så er jeg videre for nogle nye damer. Yes! Lortecykel. Sikke noget lort. Hvad skal jeg nu gøre? Nå. Fuck Danmark og miljøet! Nej. Nej, ikke min nye bold. Jeg har lige fået den i går. Ej, hvad fuck? Ej. Hvad fuck skal du sige til min far? Noget fucking lort, det her. Hvad er der nu sket? Nu har de været på spil igen. Sådan var det ikke i vores dage. Jeg er ude og producere min cykel igen. Så var det glasrøven ligger på vejen. Jeg har også nogle, der har små flasker herude ved min postkasse. Yes. Bare noget, der gør miljøet renere. Jeg bare ikke, du bliver meget renere. Hej! Hej, jeg hedder Gitte. Hej, ja. Mit navn det er Hans. Og jeg kommer fra DI. Ved du, hvad det er? Ja. Godt. Og jeg er en professor i organisk flaskematerialer. Ja. Og jeg vil sige til jer, at vi er i gang med at opfinde en flaske, Ja, så kan noget bruges til naturen. okay. Ja. Hvad synes du det? Det er en meget god idé. Og så den der flaske, den kan nedbryde naturen. Nå. Ja, så I slipper på det der. Og I slipper for glaskår ned på postkassen. Det er en meget god idé. Hvad synes I, vi købe flasken, hvis den koster en krone i det? Det vil vi. Bestemt.